Igen, bold dybt ind bag Mathias Tauber. Den kommer faktisk til at ligge rigtig, rigtig fornuftigt til David Karlsson, men kan ikke udnytte muligheden. I sagens natur var særlig stor her i stedet for en rigtig god mulighed. Gytkær stikker den ned til Rochester, så skal den stå 1-0. Kæmpe chance. Gundelach skal have den over til venstre i stedet for Marcondes. Kan afslutte derfra Marcondes. God afslutning, og Jonsen giver en retur midt ud i feltet. Kunne godt være blevet rigtig farligt, også i anden omgang. Han nok skal blive til noget. Det er rigtig godt træk og straffespark. Ingen tvivl om det. Bliver rundet fuldstændig derude. David Moberg Karlsson, svenskeren, FC Nordsjælland vil gerne have pumpet noget selvtillid ind i ham fra starten af. Går til bolden over for Christian Jonsen, og han sætter den altså stensikker i nettet. David Moberg Karlsson og 1-0 til FC Nordsjælland. Skal den altså på et hjørnespark. Bedre her i anden omgang. Faktisk rigtig godt indlæg. Super redning fra Christian Jonsen også i Lyngby. Målet refleks, han leverer der på hovedstødet fra Oliver Tjokosen. Åbner han op, Rochester. Har fire mand med i boksen. Rochester er rigtig godt slået og tæt på selvmål. Der må vi sige, at der er nok lidt vej for Lyngbys næstbedste. Tykkosen erobrer den fra Morten Bertholdt her. Så går han på Tykkosen og lægger den ind til 2-0. Det er altså fremragende Oliver Tykkosen. Brandrup skal de ud af. Der er masser af plads til Kasper Højer og Rochester. I stedet for at godt trække ind i banen Rochester, så skal han på tavlen. Refleksredning inden for Ronarsson. Sætter kontra i gang, så er de 3-2. Rochester prøver at lægge den til siden. Gytkær, så skal de altså på tavlen. Lyngby, det kommer de også der og reducerer til 1-2, og så er der spænding i opgøret. Og Gytkær giver måske igen Lyngby muligheden, så afslutter han for Gytkær. Det er faktisk en rigtig god en af slagsen. Han får sendt afsted der, sniger sig lige akkurat rundt om trekantsambøjningen. Nej, så kommer slutfløjtet. Bliver en 2-1-sejr til FC Nordsjælland. Det holdt hårdt til gengæld for udholdet til sidst. De var presset afslutningen for Gytkær lige ved at stryge i kassen. Men facit er, at Lyngby altså stadig har spillet 2 kampe i reserveligaen og ikke fået nogen point, mens FC Nordsjælland de vinder deres første kamp.